der. Så vil jeg nu gå og se her. Hvad siger vi så? Mest naturligt tænker jeg, det vil være bare direkte at prøve søgning. Det kan være, det kan give mig et eller andet og gå det første søgefelt. Muligheden er jo ikke så stor, fordi vi har fået et bredt udvalg, ikke? Men vi kan prøve at se, hvad det giver. Så det jeg ved, det er, at der står, det var Morten, og jeg søger. Så vil jeg sikkert have både få, tænker jeg, både for kunstnere, men jeg vil også få numre. Og der er så 3 resultater, siger den. MP3. Jeg sidder sådan og er lidt irriteret nu, fordi jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge det her til. Altså jeg kunne godt tænke mig, at jeg havde set noget mere, noget tekst eller andet. Men det kan være, det kommer nu på tryk på den der, se hvad den siger. Så kom der et eller andet. Peter Sommer og Simon Kram, det er der første fald til morgen på gaden. Prøv at stille, hvad du siger. Jamen nu giver jeg simpelthen, det irriterer mig en smule før, synes jeg, at det jeg så, det vidste jeg faktisk ikke, det var coveret på CD, det må jeg så næsten tro, det er nu. Eller hvad? Den der kværn, den MP3'eren, som vi snakkede om før. Og jeg har så mulighed for at lægge den i en kurs her. Og jeg er jo kun interesseret i det ene nummer, fordi det var det, jeg har hørt. Så hvis jeg trykker lægge i kurv. Sådan der. Så tænker jeg, fint, der skete ikke noget tilbage til siden igen, men den er så kommet i kurv herop. Og hvis det var det eneste nummer, jeg ønskede, og ikke ønsker at gå tilbage og søge på mere, så synes jeg mulighed for at gå til kassen. Jeg kunne godt tænke mig, måske det her det havde været lidt mere tydeligere. Det står en smule småt, men det er lidt standard for alle sider, synes jeg. Eller der måske lige havde stået, den er nu lagt i kurv herunder, eller sådan noget, som ligesom kunne blive trukket op til den. Havde været nye brugere her, og jeg kiggede der første gang. Og varer indkøbs, der har jeg så min, det var MP3'en, jeg havde købt. Morten til 8 kroner. Og så har jeg mulighed for at tilmelde mig et nyhedsbrev. Meget standard. Så jeg accepterer, og fik jeg trykke videre der. Det gør jeg ikke. Nu er jeg forvirret. Jeg synes da før jeg havde noget indhold i min kog. Nu har jeg ikke noget indhold i min kog. Nå. Det kunne være, at det var en fejl før, tænker jeg. Men det er fint. Okay. Vi stopper opgaven her. Okay. Jeg tror faktisk, du fandt en fejl i systemet. Du klikkede 2 gange på. Ja, jeg gør. På knappen. Ja, så gik den død. Ja. Så får du en ny opgave her. Ja. Du skal downloade en sang med Kashmir og Rose, og historien er således, at for ligesom du lige skal sætte den i kontekst, det er, at du er til en koncert med Kashmir, og du fik en rabat. Sjov ballade, ja. Der vil jeg så, hvis jeg havde tid til, at begynde at kigge lidt frem og tilbage og sådan noget. Men havde været en dårlig type her, ikke, hvor de kom ind og få en direkte overlist over alle deres singles, så havde jeg nok tænkt, jeg tror, jeg vil prøve at spare noget tid, så hvis nu vil jeg bare prøve at søge på den her. Fordi jeg ved jo, hvad nummeret hedder. Og jeg ved, at det er Kashmir, der har lavet det, så det burde ikke være særlig svært at finde, når jeg søger direkte op. Ja, for satan. Det var det eneste produkt, der kom op. Der, Rose. Jamen, der er ikke mere at sige til det. Det er jo den, jeg ønsker mig. Den, jeg gerne vil have. Den når jeg direkte. Havde de været rigtig smart her, så havde man igen, hvis nu var jeg brugt min e-mail før derinde, havde lige haft mulighed for at finde frem og klikke ned igen. Det havde sparet mig noget tid.
det er sjældent, man møder dem med, der vil have telefonnummer, tænker jeg så inde i mit hoved nu. Det jeg måske kunne savne. Jeg tror, det skal bruges til. Jamen altså, jeg har ingen idé om de udgiver oplysninger til tredjepartsselskaber, som jeg arbejder sammen med og sådan noget. Så der vil jeg måske være lidt påpasselig. Det jeg mangler at se, det er rent faktisk, det er for eksempel, hvad der er nødvendigt. Altså, hvad er minimumskravene? Fordi i min gode tro, der må jeg jo tænke, at jeg skal udfylde så meget som muligt for at få mit produkt. Så vi kører bare på indtil videre. Jeg tror faktisk, at jeg ikke har lyst til at oplyse det. Jeg tror faktisk, at jeg prøver at se, hvad der sker så godt som det. Nej, det kan jeg ikke undgå. Det skal jeg simpelthen på. Lige hvad det så skal bruges til. Det kunne måske være et standkort, så ville der muligvis ikke være det. Ja. Men det er jo igen, hvilken korttype man vælger at bruge til, derfor så bliver prisen lidt anderledes igen nu. Men det er rart at vide allerede nu, inden jeg trykker finish payment, at der rent faktisk regner ud, at der kommer det her transaction fee oveni. Ikke at det vil holde mig væk fra det, men så giver det også mening, når jeg kigger på min netbank senere. Så ser jeg, siger der. Was declined as merchant has not yet. Jeg tænker, at det er jo så sjovt, at jeg ikke har fanget den før, fordi jeg har jo lagt mærke til det, vi logger ind ved kort. Og så er der selvfølgelig et helt andet transaction fee på, men der er igen et fee på det. Lidt mere overskueligt. Men det er jeg kun glad for. Der sparer jeg 6 kroner. Så er jeg ved at være forvirret nu i mine hoved. Fint, vi siger, at testen er gennemført. Yes. Godt. Vi når ikke mere. Så her til sidst kunne jeg godt lige tænke mig at lige sige nogle af de samme spørgsmål igen. Ja. Har du... eller hvad synes du om webstedet? Altså lever det op til dine forventninger? Til at starte med, ja. Det er utroligt overskueligt. Jeg kunne godt tænke mig at måske søge med maskinen har været lidt